Velkommen til Khadijas Verden. Med mig i studiet har jeg Bex Færhold. Bex er tøjdesigner, og så har jeg taget hende med ind for at snakke om, hvordan det er at være unge i Danmark. Hej Bex, velkommen til. Hej, tak for at jeg må komme. Hvordan er det endelig at være unge i Danmark? Er det svært? Ja, det er jo et godt spørgsmål. Jeg synes, det er generelt at være ung. Har jeg altid været udfordrende. Det er jo den tid, man finder ud af, hvem man er, og man er forvirret. Man prøver at finde sin stance og værdier og sådan nogle ting, ikke? Og så jo ældre man bliver, jo mere finder man ud af, hvem man er. Og så samtidig med, at vi har en verden, hvor vi kan føle så meget med i det, der foregår, og stiller spørgsmålstegn til alting, og man kan ikke rigtig stole på nogen. Og man prøver lidt at være den, man havde brug for, da man var yngre, selvom man måske også selv nogle gange har brug for en. At række hånden ud til. Ja. Yeah. Det du mener med, at I har de her midler. Tænk, altså dengang jeg var ung, nu er jeg jo 20, så jeg er mange. Ej, gud, jeg føler mig så gammel, jeg er 34, så jeg er pænt ældre end dig. Altså dengang jeg var sådan ung, for 10 år siden, der var de sociale medier ikke så udbredt, som det er i dag. Så jeg tænker med hensyn til, altså, hvordan er det at, sådan, at være i den verden? Fordi jeres verden er jo meget social medieverden. Ja. Jeg kan personligt ikke så særlig godt lide sociale medier. Jeg bruger ikke min platform så meget mere. Egentlig mere, fordi jeg så sådan en Netflix-dokumentar om det. Om alle de der algoritmer og ting, så jeg fik det sådan lidt nøjeren af det. Men samtidig så kan jeg også godt lide dem, du ved. Jeg kan godt lide, at man kan bruge det kreativt, man kan bruge det som et sted, hvor man kan dele sine meninger, og man kan, i mit vedkommende, jeg sælger også mit tøj på Instagram, for eksempel, der får man meget omtale, og man kan, altså du ved, bruge det i mange, mange ting, men der er jo også en bagside af medaljen, ikke? Altså ligesom der er ved mange ting, altså. For unge piger for eksempel, som er det mest også dreng for den skyld, for, kan få meget dårlig self-esteem, ikke? Fordi at de ser den ene krop, der er lavet efter den anden, og alt muligt, og folk lægger jo sådan nogle ting ud, sådan en livsstil, som de gerne vil præsentere, som tit godt kan, altså som er lidt urealistisk i virkeligheden, ikke? Altså for mange mennesker. Så der kommer jo nogle sider derude, så folk får det nederen, når de så står og spiser havregryn en dag, og så er der en eller anden, der ligger et eller andet kæmpe fad op og står der med hendes mand et eller andet mysigt sted. Har du nogensinde følt en form for pres, når du er på de sociale medier? Altså ligesom, at du ikke kan være dig, at du er nødt til at agere som en anden, for eksempel? Altså, viben har da været der, men nu er jeg ikke så god til at agere som en anden. Så for mig er det sådan, jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige. Jeg kan i hvert fald godt mærke de der vibrationer, der er der, altså i forhold til det, men hvis jeg føler, at jeg ikke kan være mig selv, så er jeg blevet opdraget, og sådan er alle mine venner, sådan, så skal vi bare ikke være der. Altså, så deltager vi ikke. Så er det ikke det rigtige for os, eller for mig. Er der hjælp og vejledning at hente derude, når det går galt for jer unge? Altså, der er jo mange aspekter i, hvordan det går galt. Altså, der er jo mange steder, man kan komme hen, hvis man enten har en spiseforstyrrelse, eller man er selvskadende, eller sådan nogle ting. Der er jo nogle gode facilities rundt omkring i byen, man kan komme hen til, eller hvis man har misbrug, eller andre ting og sager. Så der er vejledning, men det er tit, når det er gået rigtig, rigtig galt, ikke? Altså, før man ligesom får hjælp, så skal man tit forvente. Så der er ikke forebyggelse? Nej, det er ikke det, de bruger de fleste ressourcer på. Nej. Og så er det sådan, du ved, meget stenerne. Så kommer man ind og snakker om en eller anden specialist, om, lad os sige, jeg har haft et cannabis-misbrug, som jeg sikkert også har haft. Men, så kommer man derind, og så skal man så snakke med en eller anden gammel mand, som aldrig har prøvet at ryge fed. Du ved, det kan godt blive sådan lidt op ad bakke, ikke? Ja, så det du mener, at man måske skal have, altså, du siger jo, at I fast får hjælp, når det går rigtig, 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 rigtig galt.
hvis der skulle være forebyggelse, hvilken form for forebyggelse vil du have, der skulle være? Så det ikke ender dermed, at det går galt. Altså, jeg tror aldrig, altså hvis det går galt, så går det galt, tror jeg. Altså, men hvis man først, altså, jeg synes, jeg siger, hvis man først ser fandenløs ud, så er det svært, du ved, at stoppe. Men altså, jeg tror, der er rigtig mange ting omkring det. Der er noget tabu og sådan noget, der folk er svært ligesom ved at indrømme. At måske nu er på vej ud på et sidespor, ikke? Også i Danmark er der jo rigtig meget fællesskab omkring det generelt i verden. Når du først er på vej ned et sidespor, så er der jo enormt mange mennesker, der også er det. Så hvis du er på den rigtige vej, så er det tit sådan, så kører du solo, ikke? Der er ikke så mange, der har lyst til at følge den rigtige vej i længden, især ikke når de er unge, du ved. Så der er flere, der vil sidde og drikke 20 øl og tage noget coke, end der er nogen, der vil sidde og læse filosofi, I don't know, på fredag aften. Nu ved jeg jo, at du ikke drikker, for eksempel. Dengang du drak, og nu, hvordan er dit liv ændret sig, også med din bekendtskab? Altså, dengang du var fest, havde du ikke mange flere venner end nu? Altså, jeg har aldrig betragtet dem som mine venner. Jeg tror, at stoffer og alkohol var mest mine venner i de sammenhæng. Det er også sådan det er også der problemet ligger. Men altså, for mig har det faktisk været en ret positiv ændring. Det har selvfølgelig været svært i starten. Alle positive ændringer er enormt svært i starten, har jeg også lært. Men jeg tror helt klart, at jeg har fundet ud af, hvem mine rigtige venner er. Og jeg har fundet nogle bekendtskaber, som du ved. Som nyder mere at passe på sig selv, end bare at tøve rundt. Og være på det ene og det andet. Ja, så på den måde er det også en blessing, du ved. Ja. Men har vi måske altså sådan en rådne kultur, hvad angår for eksempel alkohol? Fordi der er jo, altså bare på institutionerne, der har man noget, der hedder fredagsbar for eksempel. Er det ligesom med til at, altså for det er jo fællesskab? Altså, der er jo sådan, jeg har tænkt meget over det, for der er jo sådan to sider af det. Der er jo det der enormt mange forventninger her i den vestlige verden til, hvordan unge mennesker skal klare sig, som tit er fuldstændig umenneskeligt høje. Altså sådan noget med, også man må ikke vise sine følelser for meget og alt det der. Der er rigtig mange ting, og man skal have uddannelse, man skal dit og dat, og så er det jo klart, at de har brug for at drikke alle bekymringerne væk, men det er jo bare lidt en forkert måde at gøre det på. Måske man skal skrue lidt ned for tingene, du ved, tage lidt mere stille og roligt. Så er det måske samfundet, der ikke skal kræve så meget fra jer unge? Altså er der pres fra samfundet, der gør, at de går ind og finder nogle midler, der skal ligesom... Ja, jeg tror heller ikke, der er ikke så meget kultur i Danmark. Det er godt nok mange år siden nu, at Danmark stoppede med at være et meget kristligt land. Så når de stoppede med det, der stoppede mange af deres kultur, også nu Danmarks kultur er jo den eneste sådan rigtige ting, de har, det er jul. Godt se, hvordan de går amok, jo. Altså, så du ved, der er ikke, og det er, jeg tror også derfor, de har meget imod andre kulturer, fordi lige meget hvad, det er meget stærke kulturer, der er mange ting at fejre, altså forstår du, på andre punkter, så det kan også være intimiderende for nogen, hvis man skal se det for en lidt mere sådan, min naboer hader mig på grund af, at jeg ikke, altså fordi jeg hører nogle gange arabisk musik, fransk musik, de kan ikke lide det, de kan ikke lide at hygge mig, de hader mig for jeg passer mig selv, du ved. Og du er halv dansk, halv marokkaner faktisk. Din far er pærdansk, og så er din mor marokkaner. Ja, min mor hun er opvokset meget dansk, så jeg har det ikke sådan... Så jeg kan jo godt mærke det, altså i skolen og sådan noget med at blive kaldt perker eller monobryn og sådan nogle ting, totalt tavligt, så tog jeg sådan en barberskrab, og så barberede jeg halvdelen af min øjenbryn af. De startede herfra ud. Det var ikke så godt. Så nu jeg kommer ned og siger, hvad siger nu, ikke? Så kalder de mig hammerhaj, jeg ved det ikke, det er så mærkeligt. Det er det rigtig tavligt. De skal altid finde noget hate derpå, men nu er det lige pludselig lidt sejt. Nu er alle danske små drenge, de er blevet plastikperker og går rundt og alt muligt. Og embracer en kultur, du ved, der stammer fra, du ved, ren vrede, som de ikke kender noget til. Så det er sådan et ambivalent det hele, ikke? Altså, jeg tror bare, at jeg kan gøre sådan det bedste for, min mor kan sove godt om natten. Ja. Man hører meget om stoffer i nattelivet. Hvad er din indtryk af det? Føler stoffer meget i byen? Ja, det gør de nok. Altså. Er det nemt tilgængeligt for unge mennesker? Altså. Ja. Helt sikkert. Altså. Jeg tror også, det kommer an på, hvad for nogle miljøer du er i. Men jeg tror næsten alle miljøer, du kan finde kokain især. Ecstasy, og jeg ved, i teknomiljøet er ketamin meget udbredt, og det er også begyndt at blive udbredt i sådan den lidt mere de klubmiljø, du ser i sådan København, som er meget dannet på store flasker, sådan show, du ved, ikke, og
hvem kan flex mest, og du ved, lidt ældre med unge piger. De smarte drenge. Ja, du ved, sådan meget beskidt show-movie, de har gang i der. Og der er de lidt hårde stoffer, sådan psykedeliske ting, også begyndt at komme ind. DMT, altså hætter og ketamin og coke har næsten altid været der, ikke? Men du ved, ryge coke og ecstasy og cannabis. Hvad bruger de ellers? Ja, råhypnoler, Xanax, ja, you name. Hold da op. Det ting, jeg aldrig har hørt om før. Det lyder som sådan en lemme med ting. Ja, ja, det er det også. Det er det også. Du kan tage sådan en test ned i nogle af de der glas. Du får et chok. Hvis du skulle give råd til unge mennesker, fordi altså, det er ikke nemt at være unge. Nej. Altså, I har jo så mange udfordringer. Og så mange veje, I kan tage, og nu er vi jo i en tid, hvor I har så mange valgmuligheder. Hvis du skulle give, fordi jeg ved jo, at du også har haft forskellige veje, og du er nu på den rette spor. Hvis du skulle give unge derude råd til, hvordan de ligesom embracer sig selv, og ikke bliver fortabt i den her social media fake verden, vi er i. Hvad skulle rådet være? Det råd, jeg i hvert fald selv prøver at leve efter, det er at være det, man selv havde brug for, da man var yngre. Jeg tror, det er det nemmeste. Det er den, vi lever i en verden, man kan ikke rigtig stole på nogen. Og selv ikke politikerne, politiet, du ved, jeg ved ikke. Altså, sine bedste venner den ene dag, de ikke den anden dag. Så jeg tror, det bedste, man kan gøre mod sig selv og dem omkring sig, dem, du ved. Om man har nogle yngre, der ser op til en eller et eller andet, så, eller ældre, så tror jeg bare, det vigtigste er, at man bare prøver at være den, man selv havde brug for. Så skal det nok gå. Tusind tak, tak Bex, fordi du vil komme ind og snakke om, hvordan det er at være unge og smuk i Danmark. Tusind tak. Tak, fordi du så med. Og husk, du altid kan skrive til mig, hvis du har noget, du gerne vil have, vi tager op. Og det er på khadija@dkdocs.tv. Tak for nu. Tusind tak til Slip Hotel for lokation. Og hvis du har lyst til at støtte DKDocs TV, kan du gøre det via GoFundMe eller Subscribestar. Og tak fordi du så med.